Jo, præcis. Man kan jo se jer, hvor dygtige I er i Abu Adnan. Og så vil jeg ønske jer held og lykke. Det er jo en film, som har fået rigtig meget anerkendelse allerede. Nomineret til 4 priser til Echo Shortlist. Ja. Det er i aften, der er det her store awardshow. Jeg ønsker jer held og lykke med priserne. Mange tak. Og så tak, fordi I kom herind. God lørdag. Tak. Tak. Og nu skal vi faktisk noget lidt særligt. Nu hopper jeg lige over til dig, Puk. For nu skal vi have noget musik, som vi måske ikke normalt sådan lige spiller her i Godmorgen Danmark. Jeg har lavet mig fortælle, at det er første gang, at der er ægte dødsmetal i Godmorgen Danmark. Ja, bandet hedder Undergang. Ja. De synger på dansk, har danske tekster, men alligevel så har de haft ret stor succes internationalt. Kæmpe karriere i udlandet, spillet i Australien, USA har de stor karriere, Japan og alle mulige forskellige steder, selvom de synger på dansk. Folk elsker deres musik. Ja, og nu skal vi høre et nummer, som har en lidt speciel titel. Ja. Det hedder Klynget op i en galge af egne indvolde. Her er Undergang. Så Undergang med titlen Klynget op i en galje af egne indvolde. Godmorgen! Ja. Hvis der var nogen, der ikke var helt vågen, så er jeg sikker på, at I er det nu. Det var måske lidt et anderledes musikindslag her i Godmorgen Danmark, men det kan vi altså også. Vi favner bredt. Det var meget op i mangfoldighed og diversitet. Sådan der. Det var mega fedt. Det var mega fedt. Nu skal vi have dejlig suppe. Ja. Suppegryde. Det er lige, hvad man trænger til. Du har lavet sådan en kødsuppe til os. Ja, præcis.